fandme passe på med, hvad man siger i dagens verden her, fordi alt bliver censureret. Film, tv-programmer, alt. Du må ikke sige en skid mere. Fordi de er bange for, at unge mennesker bliver fucked up oven i hovedet, så gør de underlige ting. Nu er de begyndt at forbyde computerspil. Nu ved jeg, for 3 år siden, der forbød man GTA i Norge, og jeg tænker, slap det af i Norge. Tror I selv, der er en mand, der vil tage en skibestol og begynder at... Nej, okay. Jeg er altid bange for, at jeg dør bagefter den her. It's time you test